Solen danser over bakke og dal, fyldt af perler, en kerne af energi. Der bliver spillet op til klimadans, når 1. F fra Dronninglund Gymnasium går i øvelokalet. De unge håber, at de kan inspirere især andre unge til at tænke i grønne baner. Vi har lavet en musikvideo, som hedder Jordens dansegulv. Og den har vi lavet for at få folk til at tænke mere over den globale opvarmning. Og vi har valgt at ramme folkene i vores aldersgruppe, fordi at vi har tænkt, at hvis det er os, der synger den, så rammer det også mere de unge, end hvis det havde været nogle voksne, der havde fortalt om den globale opvarmning. Det ligger i luften, himmelrummet tager dig med ud at svæve. Klassens bidrag i Klima-DM-konkurrencen består af musikvideoen, der opfordres alle sammen til at spare klimaet og passe godt på kloden. Det sparer klimaet på den måde. Vi har ikke en direkte løsning på det med den her sang, hverken videnskabeligt eller sådan lovmæssigt eller noget, men vi påvirker folk, vil vi gerne. Naturen visker højt, den byder op til den sol, tag min hånd, lad vind hjælpe os. Og når man er med i Klima-DM, kan man jo risikere at vinde. Hvis vi vinder 250.000 kroner, så vil vi blive rigtig glade og synes, at det er fedt, at vi har kunne gøre det med så lidt, som vi har brugt. Og så vil vi bruge pengene på noget til vores studietur næste år. Naturen visker højt.